Vi har slået rekord. Det har vi alle sammen i dag, fordi vi er simpelthen over 1000 mennesker samlet her på Hejlstugård Slot. Skål! Vi har glædet os som små børn. Der er mange ting, der venter os her i aften. Lækker mad, garden games, kongespil, cornhole, beer pong, ulelæsning hos Vølven. Man kan blive vikingedøbt. Der er gratis tattoos. Og så har vi det stærkeste musikprogram til dato. So the global winners are... Sådan der. Ved du hvorfor du har to hænder? Det er en til hver.